Lad os bede sammen. Du er den, som vi kommer til i gode og i onde dage. Beder dig, ligesom jeg beder hver gang, vi samles, at du må møde hver enkelt lige nøjagtigt der, hvor de er, og med det, som de har brug for. Jesus, bliv stor i vores midte. Helligånd, gør dit arbejde. Vi lægger det i dine hænder, i Jesu navn. Amen. Jeg gør noget farligt i dag. Det håber jeg er okay. Jeg har haft en god første måned her i kirken. Og i dag, så vil jeg gøre noget, som faktisk er lidt personligt for mig. Jeg skal også kigge på, hvad Bibelen siger. Men jeg har simpelthen også tænkt mig at dele noget direkte fra mit hjerte til jer. Noget om, hvad Jesus han betyder for mig. Det kan være for nogle af jer, at det går hen over hovederne. Det er ikke der, hvor I er i dag. Så fred med det. Men ellers så håber jeg, at det her spørgsmål, som står deroppe nu. Hvem er Jesus for dig? Og det kan være et spørgsmål, som kan summe i jeres hoveder under prædiken og under resten af gudstjenesten. Hvem er Jesus for dig? Sidste lørdag så jeg til bryllupsfest. Jeg havde en rigtig hyggelig aften. Jeg kom til at sidde ved et bord, hvor der blev grint meget. Jeg sad sammen med Claus Martin og Jonas og René blandt andet. Og vi havde det rigtig, rigtig hyggeligt. Men der var også nogle seriøse snakke. Og der var en, som kom med et spørgsmål til mig, som har forfulgt mig i den sidste uge. Et spørgsmål, som jeg havde tænkt på før, men som ligesom slog mig med fornyet styrke. Vi sad to og snakkede sammen. Begge to opvokset i kristne familie. Begge to engageret i kirke. Og så kom spørgsmålet. Hvorfor er det, vi er så gode til at snakke om kirken, og så dårlige til at fortælle, hvad Jesus betyder for os? Og det kan være, at du har det anderledes, og så er det fantastisk og fred med det. Men det kan være, at der er nogen af jer, som sidder her, som måske faktisk godt kan genkende det spørgsmål. Vi kan være gode til at fortælle om kirken, fællesskabet, børnearbejdet, ungdomsarbejdet, musikken, kaffen, udsmykningen. Vi kan have travlt med at fortælle om, at det i hvert fald ikke er kedeligt at komme i kirke der, hvor jeg kommer. Og måske så er det faktisk både tilladt at danse en gang imellem. Og man er ikke en kætter, selvom man måske godt kan lide at drikke en øl. Og jeg er godt klar over, at man ikke bare kan adskille kirken og Jesus, fordi det er jo ofte i kirken, at, og når vi er sammen, at vi også møder Jesus. Og man kan sige, kirken er Jesu læme, Jesu krop. Jesu hænder og fødder i denne her verden. Men det her spørgsmål, det slog mig bare med fornyet styrke. Hvorfor er det, jeg har så let ved at fortælle om kirken, og en gang imellem kan have det så svært ved at fortælle om, hvad Jesus han egentlig betyder for mig? Hvorfor er det, at når jeg er på kristne stævner, så diskuterer vi ud i et væk om generationer, hvordan kan man sikre, at generationerne har det godt sammen, hvordan kan man have kirkevækstteorier, alle mulige ting. Men ofte så får vi snakket meget, meget lidt om, hvad er det egentlig, der er det allermest centrale for mig. Og det slog mig, så jeg håber, at I vil være med mig i den rejse i dag. Hvem er Jesus for dig? Men vi skal starte lidt et andet sted. Vi skal starte med at se, hvad siger Bibelen? Og da jeg viste min slideshow-oversigt til Tina, så var hun ved at gå i panik, fordi at der var rigtig mange skriftsteder. Men de kommer op her, det er ikke fordi vi skal læse det, men det så ved I, hvor det står, det der står. Hvad siger Bibelen? Hvad læser vi om der om, hvem Jesus han er? Gud han siger faktisk noget om i Bibelen om, hvem Jesus han er.
Der er flere steder i Bibelen, hvor Gud enten direkte eller ved sine engle taler om Jesus. Første tidspunkt er, udover profetierne er, også da englen fortæller Maria om, at hun skal føde Jesus. Du skal føde en søn og give ham navnet Jesus. Han skal blive stor og kaldes den højeste søn, og Gud Herren skal give ham hans fader Davids trone. Og så, i dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus Herren, var det englen, der også sagde til hyrderne ude på marken. Gud taler direkte, da Jesus han blev døbt, hvor han sagde, du er min elskede søn, i dig har jeg fundet velbehag. Og forklarelsen på bjerget, hvor der kommer en sky, og han siger, det er min udvalgte søn, hør ham. Så det er ret tydeligt i forhold til Bibelen, hvad Gud siger om, hvem Jesus er. Djævlen han siger faktisk også noget om Jesus. Ikke fordi vi skal gå alt for meget op i ham, men han har noget her. Han har faktisk en mening om, at han udtrykker det enten gennem sig selv, eller gennem hans dæmoner. Det er på det tidspunkt, hvor Jesus var gået ud i ørkenen, og har fastet i 40 dage og 40 nætter, der kommer djævlen til ham og siger, hvis du er Guds søn, så sig til stenen, at den skal blive til brød. Der gives også flere eksempler, hvor dæmoner, der bliver drevet ud af Jesus, de siger sådan her, hvad har vi med dig at gøre? Jesus af Nazaret, er du kommet for at ødelægge os? Jeg ved, hvem du er, Guds hellige. Du er Guds søn. Hvad har jeg med dig at gøre, Jesus, du Gud, den højeste søn? Jeg bønfalder dig. Pin mig ikke. Så det er ret tydeligt, indtil videre, hvad Bibelen fortæller om, hvem Jesus han er. Hvem siger Jesus selv, at han er? I Bibelen så er der meget, meget få gange, hvor han selv påberåber sig, at han er Messias, at han er Kristus eller Guds søn. Men Jesus er ikke i tvivl fra hans barndom. Som 12-årig i templet siger han det her. Hvorfor ledte I efter mig? Vidste I ikke, at jeg bør være hos min fader, da han var i templet, hvor han var blevet væk fra hans forældre? Jesus han bruger også igen og igen det her udtryk, menneskesønnen, som antyder, at han er Guds søn, kommet til jorden som menneske. Det mest tydelige er også, at han bliver anklaget for rådet. Og så siger han det her, er du Kristus, så sig os det. Og da han så, og hvis jeg siger det, vil I ikke tro det, hvis jeg spørger jer, vil I ikke svare. Men herefter skal menneskesønnen sidde ved Gud den almægtiges højre hånd. Så siger de, du er altså Guds søn. Han svarede dem, I siger selv, at jeg er det. Og Pilatus han spørger også Jesus, er du jødernes konge? Han svarede, du siger det selv. Jesus er således heller ikke i tvivl om hans identitet. Han omtaler sig selv som den her menneskesøn, Guds søn og jødernes konge. Så var der nogle disciple, og lad os se, hvad de siger. Og den her tekst, som vi skal læse lige om lidt, det er midt inde i en tekst, hvor Jesus han faktisk har ret hård tale. Hvor en meget, meget udfordrende tale. Jesus kalder sig selv for livets brød, og han kalder Gud i himlen for hans far, og at enhver, som tror på Jesus, vil få evigt liv. At man skal spise hans kød og drikke hans blod, nadveren. Folk synes måske, det var ret makabert egentlig. Og der er nok en del, som på det her tidspunkt tænkte, at nu kommer det over for Jesus. Nu kommer han altså ud på et sidespor. Helt ærligt. Og så kommer de her ord. Derefter var der mange af Jesu tilhængere, der trak sig tilbage og ikke længere ville have noget med ham at gøre. Så vendte Jesus sig til de 12 og spurgte, går I også jeres vej? Simon Peter svarede, Herre, hvor skulle vi gå hen? Du taler de ord, som giver evigt liv. Og vi er kommet til tro på og har erkendt, at du er Messias, Guds søn. Der var mange, som havde fulgt Jesus på det her tidspunkt. Måske i flere år, som nu fik nok. De ville ikke være med mere. De havde set hans undervisning, de havde hørt hans undervisning, og de havde set hans mirakler. Men nu valgte de at gå væk fra Jesus. Nu blev det for mærkeligt. De gik deres vej. Jesus vender sig mod de 12 disciple. Vil I også gå jeres vej? Har I også fået nok? Og Simon Peter, manden med mange gange de store ord, han kommer
med det her, som jeg har været ætset ind i min hukommelse, mine tanker den her uge. Herre, hvor skulle vi gå hen? Du taler de ord, som giver evigt liv. Og vi er kommet til tro på og har erkendt, at du er Messias, Guds søn. Hvem skulle vi gå til, spørger han. Der er ikke andre. Og vi kan spørge os selv, hvem er det, vi går til i vores liv? Er det livsstil coaches? Hvor vi lige får et fif til, hvordan vi kan presse sit lidt mere ud af citronen med vores liv. Endnu mere, få endnu mere selvrealisering. Får vi udlevet alle vores drømme? Også selvom det måske indebærer udnyttelse og misbrug af andre. Går vi til blade og til den mest hypede artikel på Facebook for råd? Holder vi os til rolen, at alt er, som det skal være, eller gør, som det plejer? Hvor går vi hen for at finde vejledning? Hvor bliver vi ramt i vores liv? Disciplernes svar var, hvem kan vi gå til andet end dig, Jesus? Der er ingen, som er det, du er, Jesus. Vi kender til synagogen. Vi kender til læreren der. Vi kender rabbinerne. Vi kender alle mulige gode mennesker. Men der er ingen som dig, Jesus. Og du taler de ord, som giver et evigt liv. Og det er hos dig, at vi kan finde frihed. At vi kan finde fred, tro, at vi kan finde håb. Håb, som leder os igennem dette liv og det liv, som kommer. Og vi tror på, at du er den, som skulle komme engang. Vi tror på, at du er den lovede Messias. At du er Herren, den, som skulle sætte tingene på plads. Den, som skulle være kongen over alle konger og Herren over alle herrer. Det har vi set frem til, og vi tror, at du er Guds søn. Og det kan godt være, at vi ikke forstår alt det, du siger, Jesus. Det kan godt være, at det udfordrer vores selvforståelse, vores verdensbillede, vores komfort og hele vores liv. Men vi har ikke andre steder at gå hen, Jesus. Der er ingen som dig. Vi kunne gå til de bedst uddannede rabbinere, de dygtigste ledere i vores folk, men der er ingen som dig. Der har aldrig været nogen som dig, og der vil aldrig komme nogen igen som dig. Vi har kun et sted at gå hen. Vi kan kun gå til dig, Jesus Kristus. Og det her var disciplinens bekendelse midt i en situation, hvor rigtig, rigtig mange havde sagt nej til Jesus og gået deres vej. Det, som ramte mig i starten, det, som jeg refererede til i starten med den her samtale, hvor vi spurgte os selv, hvorfor er det lettere at fortælle om kirken? Det, der ramte mig, det er, at hvis fokus det er på kirkekultur, på kirkemusik, på kirkefællesskab, så bliver billedet af Jesus enormt lille, enormt begrænset. Og det bliver afhængigt af vores talenter, af vores evner i fællesskab. Hvor meget det enkelte fællesskab kan præstere eller ikke præstere. Det gør ikke, at man ikke skal være begejstret over kirken. Det gør ikke, at man ikke skal glæde sig over kirken eller fortælle om sin kirke. At være begejstret for Jesus og møde ham, det vil nemlig føre til, at man bliver begejstret for kirken. Ikke fordi kirken er perfekt. Det er den desværre langt fra. Jeg håber ikke, det kommer som et chok for jer. Men det er den ikke. Vi fejler. Vi skændes. Vi har forkert fokus. Vi bagtaler måske desværre en gang mellem hinanden. Vi kommer til at tage forkerte beslutninger. Vi kommer til at tage forkerte prioriteringer og fejlbedømmelser. Vi kommer til at såre hinanden. Vi kommer til at træde på hinanden. Vi kommer til at fornærme hinanden. Vi kommer en gang imellem til at acceptere dårlige måder at behandle hinanden på. Sådan er det en gang imellem, desværre, fordi vi er mennesker, som er på vej igennem livet. Det gør ikke, at vi ikke skal øve os. Men jeg tror, at kirken bliver først et sted, som vi virkelig kan være begejstret over, når vi samles om Jesus. Når vi har et stærkt Jesus-fokus og en Jesus-begejstring, så vil vi give mere plads til hinanden. Så vil vi være mere nådige over for hinanden. Så vil vi møde hinanden mere med respekt, med overbærenhed, med barmhjertighed og med hjælp. Og jo mere vi er begejstrede og har et Jesus-fokus, jo mere vi rækker ud til en verden i nød.
Og ved I hvad? For et par søndage siden, så tror jeg, at den her prædiken der blev sået. Knud Erik, som sidder dernede, han skulle indlede. Og der var bare en Jesus-begejstring, og jeg tænkte, wow, det her, det er det, vi kan samles om. Det her, det er det, vi kan finde vej igennem. Det her, det er det, vi kan være en mange generations menighed omkring Jesus. Så kommer jeg til ungdomsklyngen. Mærker et nærmest endnu større Jesus-begejstring. Så kommer jeg til bedemøde om formiddagen. Mærker en enorm Jesus-begejstring. Kommer til bedemøde en aften inden gang. Mærker en enorm Jesus-begejstring. Så ved I hvad? Vi er jo på vej. Mange steder så er der jo folk, der har den her længsel, den her Jesus-begejstring. Og vejen frem i en flere generations menighed, som vi er, det er med Jesus i centrum. Hvilket vist nok også er visionen. Det er faktisk Betania Kirkens vision at have en menighed med Jesus i centrum. Og det tror jeg, vi alle sammen godt kan lide. De fleste af os i hvert fald. Men nu er det, udfordringen kommer. Hvis vi skal være en menighed med Jesus i centrum, ikke vores kirkekultur, ikke vores måde at være sammen på, men Jesus i centrum, så bliver vi nødt til at dele med hinanden, hvem er Jesus for dig og mig? Hvem er Jesus egentlig? Ikke hvad nødvendigvis altid, hvad din yndlingsmusik er, eller hvem du foretrækker som mødeleder, eller hvad det kan være. Del din begejstring for Jesus. Del dit liv. Også del din kampe en gang imellem. Også del din frustration over Jesus med hinanden. Vi skal snakke om troen, og ikke bare måden, vi lever vores tro på. Og det er her, jeg har givet mig en udfordring. Og det er her, jeg måske bliver meget personlig og bærer over med mig. Men jeg kunne godt tænke mig at dele lidt om, hvem er Jesus egentlig for mig? Og så vil jeg gerne udfordre jer til, at når I samles med jeres venner inden for menigheden, eller i fællesskabsgrupper, eller hvad I samles i, så begynder at dele, hvem er Jesus for jer? Det behøver ikke at være på samme måde, som jeg gør det. Men del med hinanden, hvem er Jesus? Jeg tror, Jesus, han er det største eksempel på et godt liv, som nogensinde er gået her på jorden. Jeg tror, hans undervisning, den er helt fantastisk. Hans perspektiver, de er fuldstændig banebrydende og skelsættende den dag i dag. Jesus, han er den største tænker, der nogensinde er gået her på jorden. Og samtidig, så for mig, så er Jesus den, som griber mig, når jeg falder. Jesus er den, som motiverer mig til at leve mere og mere, som det jeg egentlig var skabt til. Og Jesus, han har en vision, som han ønsker at virkeliggøre igennem menigheden, som er større og mere banebrydende end noget firma nogensinde kunne finde på. Jesus, han er den, som gør, at jeg kan være mig. At jeg kan være mig med alle mine udfordringer, men også med alle mine glæder. At jeg kan glæde mig over det, jeg kan. At jeg kan være taknemmelig over for det, som jeg har fået i gave i mit liv. Og at jeg kan komme til Jesus igen og igen og igen. Også når jeg har dummet mig. Også når jeg har gjort et eller andet, som jeg måske ikke burde gøre. Så er Jesus også der og samler mig op og leder mig videre. Og Jesus, han har kaldt mig til et liv. Igennem Jesus, så sagde han, vi skal ud og gøre Guds rige nær. Og det betyder også rigtig meget for mig. For igennem Jesus, der oplever jeg også, at der er lægedom, at der er genoprettelse. Og der er en vision, som er værd at leve for og dø for. Igennem Jesus, så tror jeg på at opleve, at der er forsoning mellem mennesker. Der kan være fred mellem mennesker. Der kan mennesker bøje sig over til hinanden, i stedet for fra hinanden. Og Jesus, han er større, end jeg nogensinde kan forstå. Og så alligevel, så oplever jeg,
at Jesus han viser mig små glimt af, hvem han er for mig. Glimt af hans godhed, af hans kærlighed, af hans omsorg. Og Jesus han er den, som griber mig, når jeg falder. Og Jesus han er den, som leder efter mig, når jeg går vild. Og når jeg rejser mig op, så hjælper han mig. Når jeg falder, så hjælper han mig til at rejse mig op igen. Og måske så gør han det der også sådan, så jeg ikke falder så hårdt. Jesus, han er den, som giver mig sand frihed. Jesus, han er den for mig, som giver mig noget, som er større, end jeg med min menneskelige forstand kan forstå. Jesus, han er den, som elsker mig så højt, at han ønskede, at jeg ikke skulle være en robot, som bare automatisk var bundet til ham, men som kunne aktivt vælge ham til og vælge ham fra. Største kærlighed er vel den, der kan afgive kontrol. Jesus, han er den, som har banet vejen direkte til himlen for mig. Den, som har gjort det muligt for mig. Den, som gik i mit sted, så jeg kunne leve. Jesus er den, som har ordnet det. Jeg havde en begravelse i Tylstrup, da jeg var der. En ældre dame, som jeg så skulle begrave, som har sagt det her. Ikke bekymre dig. Han har ordnet det. Og det er bare blevet så stærkt for mig. Jesus har ordnet det. Det, som skulle gøres. Jesus døde på et kors, for at jeg kunne gå fri. Jesus gik igennem umenneskelige smerter, og en byrde af hele verdens synd blev lagt på ham, for at jeg kunne leve. Jesus har ofret det. Alt det, der skulle ofres, og Jesus har bygget en bro, så jeg i dag kan gå direkte til Gud, som den jeg er. Tak, at du møder mig lige der, hvor jeg er. At jeg kan stå lige foran tronen, som jeg er. Jeg behøver ingen anden mellemmand end Jesus selv. Og jeg kan få lov til at have et håb, om at når jeg engang om forhåbentlig mange år skal forlade den her jord, så er der en evighed, som venter mig. Jesus, han er for mig en ven. Han er for mig en livsmester, som lærer mig at leve livet. Han er min herre. Han er min konge. Og han er min Gud. Og jeg må indrømme, jeg forstår altså ikke alting i Bibelen. Og beklager, hvis de havde forventet at få en præst, som forstod alting. Jeg forstår ikke altid, hvorfor tingene sker. Jeg forstår ikke, hvorfor mennesker bliver ramt af krig, hungersnød. Jeg forstår ikke, hvorfor mennesker kan være hårde i hjertet, når mennesker de lider og drukner. Jeg bliver dybt forarvet, og det er ikke for at være politisk, men jeg bliver dybt forarvet. Jesus, jeg forstår ikke alt det her. Jeg forstår ikke altid, hvorfor vi skændes over småting. Og en gang imellem er så snæversynet og respektløs og har travlt med at være efter hinanden, i stedet for at være for hinanden. Men samtidig som jeg ikke forstår alt det her, så står jeg med en glæde og en forventning og et håb, når jeg retter mit blik på Jesus. For hvem skulle jeg ellers gå til med mit liv? Hvem skulle jeg ellers gå til, når jeg føler mig magtesløs? Når jeg ikke kan finde vejen videre? Hvem skulle jeg gå til? Der er ingen som Jesus. Og jeg ender nok samme sted som Peter. Herre, hvor skulle jeg ellers gå hen? Du taler de ord, som giver evigt liv. Og jeg er kommet til tro på dig, og har erkendt, at du er Messias, Guds søn. Amen. Lad os bede sammen. Jesus, tak for alt, du er. Tak for liv, tak for nåde, tak for kærlighed. Tak fordi du er til. Tak for alt, du har gjort, alt du gør, alt du velgør. Jeg beder dig om, at du må se til os, der er lige her. Du ved, hvad vi hver især sidder med af glæder, men også af udfordringer.
mød og vær du den, der fylder alt i alle. I Jesu navn. Amen.